Ja, og her er vi kommet til Østen, kan man sige. Der er et tema, der synes jeg er meget, meget spændende. Og det er de her katøjer, som betyder, at det er faktisk kvinder udadtil, men mænd i skabt som mænd og i naturen. Men de her mænd har simpelthen et meget, meget stort og inderligt ønske om at blive til kvinder. Og føler sig nok også som kvinder. Og det er jo her, jeg skildrer det. Bundfarven gul er den falske, men også sådan lidt den giftige, vipseagtige gul-sort. Pas lige lidt på, om du ikke lige bliver stukken med et eller andet, hvis du vender ryggen til. Det kan også være sådan lidt den der skabsbøsse-agtige ting, at man, nå ja, okay, jeg troede, at det var kvinde, og så får man udløst sin behov den vej rundt. Men kvinderne her, eller mændene, eller de dobbelte køn her, er overfra jo ikke meget, meget smuk og formfuld end der kvindekroppe, efter min egen mening. Og her ser du det kvindelige bånd og den kvindelige kæde, som faktisk adskiller top og bund, fordi det er ikke så galt at få lavet toppen, det er værd at få lavet bunden, og der har de stadigvæk pækkene her, som de har lidt svært ved at komme af med. Men gode og dejlige og smukke mennesker, anyway, blot at man i en person må være fanget i et kønsforstyrret element. Så det synes jeg er spændende. Så hermed gjort og hermed fortalt, så farvel til jer to katøjer.